Ja, så det er en lille film her af Stardust Sadeleje. Han er ikke en specielt markeret hest, men han har, hvad skal man sige, han har sådan en lidt, det jeg vil kalde en lidt markeret manke. Der er ligesom en tydelig, jeg kan ikke fornemme det her, ikke? Man kan godt sådan tydeligt fornemme, at manken rejser sig her. Og ja, det er den 13. januar 2025, og jeg tester Cozy Short Support med almindelige underlag, uden indlæg, og på et loose pad nedenunder. Ja, så har vi været en halv times tid. Umiddelbart synes jeg, det ser meget godt ud. Nu skal vi lige have den op at hænge, så vi lige kan se, hvad jeg selvfølgelig filmer her. Så jeg ved ikke, om det kan fange det. Den er en lille smule tyndere her. Så vi har et lille øget tryk på manken. Jeg har reddet helt almindelig underlag. Så et resultat, der viser i hvert fald på den her hest, at der måske lige skal være en let aflastning af manken. Lad os lige prøve at kigge på den anden side. Ja, så har vi den venstre side. Prøve at holde den lidt op mod. Vi kunne godt bruge lidt solskin her. Det er lidt svært at se, men umiddelbart god for trykfordeling, men også den her lige lidt tyndere her. Ikke om man kan fornemme det, den er lidt tyndere her foran, som ligesom på den anden del, et lidt øget tryk der ved manken, så vi tænker, at vi prøver næste gang at lægge lidt indlæg i underlaget. Yes, så er det blevet tid til endnu en test. Sidst jeg testede, brugte vi det her underlag, som er et korrektionsunderlag, og der havde jeg ikke puttet noget i lommerne, så det var sådan set uden indlæg. Og der fik vi et resultat, hvor man sådan godt kunne fornemme, at der var et lille øget tryk heroppe omkring manken. Ikke noget alarmerende, men på den anden side heller ikke et perfekt resultat. Så nu har jeg prøvet at lægge et 1 cm eller 10 mm EVA skumindlæg i. Det her er fra et læggeunderlag, der er klippet til i facon, og det er sådan et rimelig fast skum, uden sådan at være stenhård. Så det skal vi prøve i dag, og så ser vi, hvad resultatet bliver. Nå, nu har vi været ude at ride en god halv times tid, og ja, så skal vi have taget sadlen af og se, hvordan det ser ud. Yes, så har jeg fået hængt den op. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men den er altså lidt tynd her, sådan cirka en 5-7 cm bagude. Det går igen på den modsatte side, så der er ligesom et eller andet. Det er jo lidt underligt nu, hvor jeg egentlig har lagt noget mere trykfordeling ind i underlaget. Man sådan kan fornemme det, at den er blevet tynd lige der. Ja, der kan man godt se det. Nu vil jeg lige prøve at lægge den tilbage på hesten og sadlen ovenpå, og så lige blive lidt klogere på, måske hvad det kan være, der har gjort, at jeg faktisk får et dårligere testresultat, selvom jeg putter noget indlæg i mit trykfordelende underlag. Så lad os prøve at se på det. Ja, når jeg kigger lige nu, så er det sådan set lige her omkring, hvor det her mærke sidder. Det er lige i det område, jeg oplever, at den er blevet trykket tynd, og det er lige der, hvor manken egentlig rejser sig, og selvfølgelig også der, hvor stiremsophænget sidder. Så hvad der lige sker om spørgsmålet, altså det er jo det, der er underligt, er, at når jeg lægger de her i, så får jeg faktisk et dårligere resultat, end jeg gjorde før. Sadlen tilpasser sig selvfølgelig, så det kan også godt være et spørgsmål om, at nu der er kommet ekstra polstring på her, så trykker den mere, fordi den egentlig er tilpasset startertryk. Ja.
Ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg lige så skal teste. Næste, om vi skal... Så er det blevet testtid igen. Jeg har min Port Louis pad under, så har jeg et Lemieux korrektionsunderlag, og jeg har lagt ekstra indlæg i, så der nu er cirka 2 cm indlæg, et fast og et lidt blødere indlæg. Og nu skal vi ud og ride en testtur på 30 minutter, og så skal vi se, hvordan det ser ud med trykfordelingen. Ja, så har jeg været riden 35 minutter med lidt hop og spring. Jeg kan så se, der sker altså et eller andet underligt dumt her med det her korrektionsunderlag. Det er ligesom, den bliver trykket lidt tynd lige her, og så tyk bagved. Det er den anden side. Det her det er stykket nede på siden. Lidt tyndere her, hvor rytteren har siddet. Altså okay. Igen heroppe foran. Det er ligesom, den trykker ind her og trykker geléen fremad og lidt tilbage. Så der sker et eller andet i det her korrektionsunderlag, som ikke er helt hensigtsmæssigt. Den er ikke trykket helt tyndere igennem, men der sker alligevel en eller anden dum trykfordeling i det her korrektionsunderlag. Yes, det er blevet testet igen. Jeg har Port Louis pas på, og så har jeg et trykfordeling underlag, hvor der er et PU, et fast skrueunderlag på 10 mm, og så har vi 10 mm også rimelig fast koldskru, men altså koldskru er blødere end PU-skru. Så vi har 20 mm eller 2 cm i alt, og så prøver vi det. Ja, så har vi været ude at ride en halv times tid, og som vi kan se, altså her længere bagude, fin trykfordeling. Ikke nogen steder, hvor geléen er trykket igennem. Her foran kan man godt fornemme en anelse tyndere af den her. Slet ikke ligesom med korrektionsunderlaget. Så har vi lige den anden side. Den ser pæn ud her på den nederste side. Når vi kigger på den anden, den knækker en lille smule her, men det tror jeg mere skyldes måske sådan den måde, den ligger på hesten på, ligesom selv patten godt ligesom kan knække lidt den vej, når den ligger. Umiddelbart er geléen ligeligt fordelt. Ja, man kan lige fornemme lidt ind her. Ja, men det er meget lidt. Så super godt resultat med det almindelige trykfordelende underlag. Yes. Så er det blevet testet igen. Og i dag, nu skal vi lige have med til at stå stille, der har jeg lagt et Equest V3 underlag under. Vi har Port Louis pad ind under her. Og jeg har skiftet de medfølgende indlæg ud med sådan et 1 cm rimelig fast EVA-skum, eller fast EVA-skum indlæg her i de der neoprenlommer. Så nu skal vi ride en halv times tid, så skal vi se, hvordan det går. Nå, nu har vi været ude at teste. Solen er meget skarp her, jeg håber I kan se. Ja, den er sådan lige en anelse tynd her foran. Men ellers faktisk et super godt resultat. Man kan fornemme lidt, ligesom at indlægget har trykket lidt ned her. Og jeg tror måske, at det har ligget en lille smule skævt nedenunder hesten. Eller hvad der lige er sket. I hvert fald på et tidspunkt til en start. Det er sådan, jeg kan fornemme, der ligesom er lavet, der er ligesom trykket ind her og trykket ind her. Jeg tror måske, at der er et eller andet. Det sad i hvert fald ikke helt, hvor det skulle. Der var færdigt. Problemet er lidt, at den her pad gør det glat, så derfor så glider underlaget, når det ligger oven på den her pad. Så det er lidt dumt. Men ja, overordnet meget godt resultat, synes jeg. Opløftende. Så det er helt klart noget, jeg vil gå lidt videre med. Det her underlag. Vi tjekker lige den anden side. Yes, så har jeg lige taget den anden side. Det ser ud som om, at den ligesom har ligget lidt bedre. Jeg vil faktisk gå så langt til at sige, at det er et tæt på perfekt resultat her. Jeg vil helt sikkert lige få lavet en test mere med underlaget, lige så for, at tingene bliver liggende og ligger som de skal. Men ja, super godt resultat.